Jeg er en del af ACV's netværk, fordi jeg mener, det er en fantastisk ramme for os ledere til ligesom at dele nogle erfaringer. Det at få noget sparring og noget høj kvalitet information lige præcis inden for AI, gør det lettere at sådan eksekvere på det og få det til at virke i praksis. Klart en fordel, at netværket omhandler AI. Der er ingen tvivl om, AI er meget nyt for alle. Det vil sige, at der er rigtig mange ting, man skal være opmærksom på i, hvordan man i talesætter det, hvordan sælger man det, hvordan griber man det an i forhold til interne virksomheder, hvordan kommunikerer man omkring det, men også i forhold til f.eks. vores kunder, hvordan skal vi gå ud og fortælle om det, og hvordan skal vi frame det for dem, så de forstår, hvad det er, vi laver, og hvad det er for nogle løsninger, vi leverer. Samspillet mellem, at det både er folk for den private sektor, den offentlige sektor og det akademiske, er en rigtig interessant kombination, fordi altså ikke nok med, at vi kan dele erfaring på tværs af private aktører, så det her samspil med de professorer og de ekspertise, der sidder i det akademiske, er super interessant. Vi har jo meget fokus, når vi laver det her innovationer, og at være tæt på det akademiske miljø. Så det her det er et rigtig godt netværk til at skabe de kontakter. Og jeg er også sikker på, at det akademiske miljø ser det ret brugbart, fordi de laver noget yderst vigtig forskning, men det er også en private sektor, der lige kan sætte det i brug og skabe værdi. Så den værdiskabelse og forståelse for, hvordan det i virkeligheden skaber værdi og skaber forretningsmodeller, det er noget, vi kan bringe til bordet fra den private sektor. Så er sådan nogle samarbejder, de handler om de starter med personlige kontakter, og det skaber man jo i forbindelse med netværk. Altså, jeg tager jo ikke i røret og ringer til en eller anden random person. Jeg snakker med dem, jeg kender i forvejen, ikke? Og derfor så er det her sådan netværk her, det er rigtig, rigtig fint for mig. Man har noget, hvor man rent faktisk fokuserer på en teknologi, i stedet for at det bliver meget domænespecifikt, som mange andre netværk egentlig oftest er. Altså, så er det andet inden for noget foodtech, eller inden for noget midtech, eller så videre. Men at man ligesom kan noget, der også går på tværs af en hel masse branche. AI er på vej ud i alle fagområder, alle discipliner, alle vertikaler ude i industrien. Så det er meget, meget generelt. Og derfor har alle også en interesse for det, og derfor er det jo helt centralt at have sådan et netværk her, altså hvor vi snakker om de ting, der rører sig alle steder, både på universiteterne og ude i industrien.